apocalypse. Hallo og så velkommen tilbage til kanalen, det er Tessin 1400 her. Jeg er i gang med noget mere World of Tanks her, og vi er allerede gået godt i gang med en krig her. Og lad os håbe på, at det går bedre, end jeg har prøvet før. Jeg har spillet på PlayStation, ikke med stor succes. Jeg har prøvet her nu også et par gange på PC'en, heller ikke nogen stor succes. Så nu skal vi lige prøve at se, om det her det fungerer. Jeg kan allerede være, der bliver skudt. Prøv lige at køre her nu. Lige mellem de lille blomster. Prøv lige at snige os frem her. Jeg ved ikke, om det virker. Nej, jeg håber det. Vi tager lige vores high explosive her i stedet for. Lader den. Der er 4, det går meget godt. En bagfra ham tager vi lige. Prøv at se, kan vi reparere skidtet? Nej, nej, nej. Lad os se, vi har 5 tilbage. Der er også nogen herovre, er der en lige der? Lader vi den lige. Det er som 7 sønner til os. Kom så. Tror vi er sejre? Sådan. Yes. Fedt nok. Den første sejr var jeg faktisk også overlever. Jeg tror det sidste par gange jeg har prøvet det, der har jeg haft nogle sejre, hvor ja, nu tænder det lyset, så kan vi bedre se hinanden. Sådan der. Hvor jeg simpelthen lige døde i sidste øjeblik. Hvor fjenden lige fik fat i mig. Lidt øv. Sådan det er jo. Fedt nok. Service. Så har vi ikke. Går i kamp igen. Vi går lige i kamp igen. Det gik det meget godt. Det var ikke så dårligt. Og så fortsætter vi lidt med vores lille tysker her. Men jeg arbejder på, at det er noget med, at man kan køre nogle kampagner. Man kan vinde nogle kampagner og starte dem for eksempel. Så har man mulighed for at kunne vinde flere kampvogn. Penge selvfølgelig til at kunne køre sin service på kampvognen, hvis det skulle være det. Ja.
Det kan man selvfølgelig prøve at selv sidde og nørkle med, hvis man har lyst til det, men skal vi se, om vi kan få lov til at komme ind i en kamp. Nogle gange kan det godt tage lang, lang tid. Så skal vi lige prøve at se, om nogen skriver her. Der er ikke nogen, der skriver her. Okay, godt så. Ja, der er 285 spillere i kø. Og jeg er nok en af dem. Nu er 281. 262. Jeg prøver at se, vi håber på, at der er plads til os alle sammen her. Bum, bum, bum. Det tager lang tid. Endelig kom vi ind, og så er vi i gang. Vi sidder bare og venter på, at selv kampen går i gang, og vi er ved det, der hedder Mainz, så vi får lov til at starte på den modsatte side, tror jeg nok, af ruinerne her. Vi skal lige prøve at se. Jeg har prøvet at spille den her bane et par gange nu, og så er jeg begyndt næsten at kende den. Så jeg tror lige, jeg kører. Jeg lige over og gemmer. Jeg ved, der er nogen, der altid vil gemme sig herovre på den anden side af bredden. Så jeg kører lige herover og gemmer mig lidt her. Jeg må jo sørge med undskyld. Og den her skal vi prøve at se. Nogle gange så er der nogen, der kører herover. Ja, der er allerede en der. Hvor bliver han der i? De holder lige der. Der holder to, tror jeg. Prøv at se, om de dukker frem. Jeg ved godt, det er lidt hide and seek her. Andre kampvogne, der lige er på vej. Der er i hvert fald kampe derovre. Jeg tror bare, jeg kører over og hjælper ham. Nej, det er ikke rigtigt. Var så tæt på, mand. Var så tæt på. Så kan vi ikke lige bruge den kampvogn lige forløb i hvert fald. Men lige prøve at se. Ah, ham der, han holder der. Det vil sige, det er mig. Nå, den der, hvor har vi ham der. Lige prøve at se, jeg havde to her, der. Yes, yes. Ah, den der. Det er ret fedt det her. Jeg synes, det er ganske, ganske udmærket kampvognsspil. Wow. Han lige der. Sådan. Det bliver endnu en sejr. Men jeg mistede min kampvogn igen. Det er hvad der kan ske, men sådan det, det er jo nogle gange vinder man, nogle gange taber man, det må man bare leve med. Så nu skal vi prøve at se her, hvordan det ledes, det fungerer, om vi fik lidt ekstra penge her. Yes, yes. Det gjorde vi, det er ikke meget. Lad os se her, reparationen er nødvendig. Koster reparationen, koster 10.000, jeg har kun, ikke nok.
Så gerne han repareret. Det er en ganske, ganske udmærket kamp om den her. Den ser lidt smadret ud, som I nok kan se. Men lad os gå i kamp igen med den her. Det var min lille kampvognsjære. Og som I kan se her, jamen, jeg har fået sat det danske flag på, bare lige for at vise for alle andre, at jeg er dansker. Så hvis der skulle være andre danskere, der spiller, jamen, så helt klart. Jamen ja, i kamp. Og vi venter igen. Og sådan der, jamen vi er inde igen. Har ventet lige sådan godt og vel en minut tid eller to. Så vi er klar igen med en bane. Nu kan jeg ikke se, jeg kan ikke genkende den, ja. Vi prøver lige. Vi prøver alt, hvad vi kan. Spotter en. Spotter flere. Som jeg kan hjælpe ham herovre. Hold da, Magne. Det går... Og fedt, det er første derovre. Så ruller vi lige ud. Skyd det igen. Tror vi har den. Mange hvis kun en kampvogn. Sådan. Endnu en sejr. Sikker måde at slutte af på. Jamen, jeg håber, I vil fortsætte med at følge, kan man sige, mig her på kanalen til TSM 1400 selvfølgelig. Og husk også som sagt subscribe på kanalen, altså det vil sige abonnere på kanalen, hvis vi skal tage på dansk. Giv videoen en like, hvis I synes det var fedt det her. Og skriv gerne nogle kommentarer dernede, om I gerne vil se noget mere af det her fantastiske kampvognsspil. Så vil jeg selvfølgelig gerne uploade flere videoer og lave nogle flere videoer med det. Nu kan vi lige prøve lige hurtigt at reparere vores fantastiske kampvogn her. Sådan der. Yes, yes, yes. Sådan, så er den nemlig også klar. Men med det, der vil jeg kun sige, jamen, vi ses derude. Lige en ting mere, før jeg lige slutter af. Husk at trykke på den her klokke, der er helt nede i hjørnet, eller det vil sige, der under videoen, over i højre side på din skærm, så får du som sagt notifikation, eller det vil sige en besked om, hvornår at der kommer nye videoer op på kanalen. Men med det, der vil jeg sige, vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie up.
apocalypse.